Jeg forsker i depression med psykotiske symptomer, eller bare psykotisk depression. Det, som har motiveret mig til den her forskning, det er egentlig nogle oplevelser, jeg har haft i klinikken, altså på psykiatriske hospitaler, hvor jeg mødte patienter med netop det her sygdomsbillede, altså psykotisk depression, og det gjorde et ret stort indtryk på mig, og derfor fik jeg lyst til at prøve at se, om jeg via min forskning kunne hjælpe dem. Det er et ret overset område på det, på det inden for psykiatrien. Mange vil kende til forskning, for eksempel skizofreni eller forskning i bipolar lidelse, det man tidligere kaldte man lidelse, men jeg tror ikke, der er ret mange, der har hørt om psykotisk depression. Men ikke desto mindre, så er det faktisk relativt hyppigt og har en meget, meget dårlig prognose, så det er nogle meget syge mennesker, som har, har brug for hjælp. Det fedeste ved livet som forsker, det er den kreative proces man er involveret i ofte på tværs af fag og på tværs af landegrænser det er meget altså det er et stort privilegium at, at få lov til altså den, den glæde jeg får ved at, at forske, hvis jeg skal beskrive det sådan øh, ganske kort det er faktisk det er faktisk svært fordi det er noget som det er noget, som fylder en stor en stor del af mit liv og noget som er en meget integreret del af min dagligdag, dag øh, så derfor så er det sådan set jeg er glad for min tilværelse, og min forskning er en, en virkelig væsentlig del af min, af min tilværelse. Hvis jeg skulle komme med et, et håb for min forskning, hvad det kunne, kunne munde ud i, altså så, så, håber jeg, at det kan hjælpe den type patienter, som har inspireret mig til, den her, til at lave forskning om det her område, at de kan, kan få det bedre.